musik må vi selvfølgelig ikke glemme, at det er Sankt Hans aften. Og jeg ved at lige på det her tidspunkt, at man vil tænde Sankt Hans bålet et eller andet sted derude. Og når vi snakker Sankt Hans bål, så hører det selvfølgelig også til, at man skal have en båltaler. Og i år er det lykkedes os at få fat i en fantastisk person. Startede som skolelærer, senere skuespiller, entertainer, foredragsholder med mere. Ham, der fik hele Danmark til at sige jadak, jadak, jadak. Og swerve. Mine damer og herrer, det er en fornøjelse at kunne byde velkommen til Finn Nørbygaard, aftens båltaler. Hey! Er det ikke hyggeligt? Råb et eller andet, hvis I synes, det er hyggeligt. Det synes jeg også. Ved du, sådan en aften her, den er bare skøn. Men ved I hvad, noget helt andet det er? Jeg har fundet ud af, at hvad det her Sankt Hans, det går ud på, det er jo slet ikke noget med det med afbrænding af heksen og kvinden og noget. Nej, tværtimod. De mænd, der fandt på det her, og jeg er sikker på, at det er jo nogle mænd, de gjorde det tværtimod for at hylde heksen og kvinden. Og de gjorde det ved at lave et bål, for ligesom at fortælle, at I kvinder, I tænder os. Fik I den? Og det er jo rigtigt nok. Vi synes, at I er sexet, når I er sådan lidt hekset. Jamen når I for eksempel sådan lidt heksagtigt, sådan slår håret ud, sådan lidt skødesløs, sådan lidt sådan. Forresten, kender I heksetesten? Okay, altså i gamle dage, der var det faktisk en dobbelttest. Første test, den lød, går kvinden meget rundt med bare tæer? Og dengang var det jo nok til, hun blev klynget op jo. Men i dag er gulvvarmen så almindelig rundt omkring, at den bruger vi ikke mere. Så nu er det kun det der med at slå håret ud og sådan. Og jeg kan godt sige jer, piger, det virker. I baller lige ind i hjertekuglen på os. Hvor det sådan lidt overtryksagtigt pumper kropsvarmt blod ud i årene på os. Hvor det så stopper op nogle steder. Og dunker på sådan en helt vildt dejlig måde. Og det er jo den der dunken der. Det er den der dunken der, jeg synes, vi skal kapitalisere. Og det er der, jeg har fået den idé. Det kan godt være, at den er lidt skør. Men det må den godt være sådan en aften som i aften. At I ved jo, fødselstallet, det rasler jo ned. Alene i år er vi 4.000 bagud. Og det er jo en bombe under hele vores fremtidige velfærd. Så det er jo der, jeg tænkte på. De der 4.000 der, ikke også? Var det en lille sjov opgave for jer i TV Charlie-segmentet lige at klare den? Jamen, hvorfor ikke? Vi må jo altså være ærlige om det her. Vi hygger for meget og producerer for lidt. Så ved I hvad, jeg tror, det kunne være godt for os at få sådan et projekt, hvor vi kan vise noget samfundssind og have noget at stå op til hver morgen. Så jeg synes, vi skal sige ja til, vi vil godt producere 4.000 kommende formedlemmer. 4.000 søde og rare sosuer med varme hænder. Hvis vi kan få en garanti for, at vi får glæde af det i den anden ende. Fordi, prøv lige at høre her. Jeg bliver 104, jeg skal skiftes. Og jeg tror, der er mange herinde i aften, der skal det til den tid. Så forestil jer om 40-45 år eller sådan noget, så bliver vi jo hentet op på hjemmet. Og så bliver vi trillet ned til Sankt Hans bålet. Og så kan vi sidde der med den der indre piblende fryd over og være nyskiftet. Vi kan slappe helt af. Hvis der hele taget er noget, der hedder Sankt Hans til den tid, det er jeg ikke sikker på. Jeg er ikke særlig optimistisk med hele det der. Og der er specielt en person, som jeg synes, vi alle sammen måske skal være lidt bange for. Og det er jo ikke Putin, jeg taler om. Det er Connie Hedegaard. Jamen, måske vil hun forbyde det der jo.
For I skal jo tænke på, for hende er den her aften, det er jo en mareridtsaften. Det er jo alt det der røg der, og alle de der gnister der og sådan noget. Hun kan simpelthen ikke tage det, hun bliver simpelthen så stresset af det. Og hun er jo stresset nok i forvejen, fordi hun er jo i CO2-branchen. En benhård branche. Men hun har selvfølgelig selv valgt det, men hun har jo valgt det, fordi hun vil redde os. Og måske har hun ret. Hey, måske er det røgen fra vores bål i aften, som bliver den lille bitte CO2-dråbe, der får hele opvarmningsbæret til at flyde over. Så der ryger en lille Stillehavsø i næste uge. Plup! Der røg den. Så pas lige på den. Men hun må jo også prøve at forstå os. Hun må også prøve at forstå, at ikke direkte, at vi er tilhængere af global opvarmning. Jo, men altså, hvis vi er, så skal vi i hvert fald ikke sige det direkte til hende, fordi så bliver hun ked af det. Men prøv lige at høre, med den sommer, vi havde sidste år, ikke? Der var jo både lang og dejlig varm. Og dem vil vi altså gerne have nogle flere af, inden hun skruer ned igen. Så nu synes jeg bare, at vi skal glæde os over vores bål her, og nyde, at vi har måske en af de sidste steder, hvor vi danskere kan få den oplevelse af en fællesskabsfølelse. Den skal vi værne om. Der må jeg så indrømme, jeg har de sidste par år været til nogle private Sankt Hans aftener, og der har jeg altså flere gange tænkt, huha, jeg er altså bange for, at en dag så knækker Danmark over i et A-hold og et B-hold. Dem, der vil have, at midsommervisen skal synges på Lange Müllers melodi, og dem, der vil have, at det skal synges på Shubidurs melodi. Der må der altså være nogen, Helle Thorning eller Dronning eller nogen, der lige skal igennem og sige, nu holder I. Det er den her, vi kører. Nå, nu vil jeg ikke opholde jer længere. Nu synes jeg, at I skal drikke ud og gå hjem og put. Og gør denne aften her til en uforglemmelig Sankt Hans. Så er der bål! Hey! Mine damer og herrer, Finn Nørbygaard! Tak skal I have! Super! Tak skal du have. Tak for det!